Altså, Thise er jo et verdens mest spændende mejeri, tænker jeg. Vi laver alle typer af mejeriprodukter. Vi laver mælk, vi laver yoghurt, vi laver skyr, vi laver ost, vi laver smør. Så man kan bare nævne et mejeriprodukt, og vi laver det. Vi har rigtig stor engagement, rigtig stor tro på økologien, rigtig meget tro på naturen og bæredygtigheden. Vi begynder at mærke vores kartoner med, at der er en udløbsdato, men det er ikke dårligt efter. Så vi egentlig opfordrer forbrugerne til selv at smage efter, om man behøver at kassere det, selvom det har overskredet sidste udløb. Christian Hansens løsninger, de hjælper os dels i vores udviklingsarbejde, men de hjælper også rigtig meget i den måde, hvor vi gerne vil arbejde med vores holdbarhed, som også er en måde, hvorpå man kan minimere spild, både internt i produktionen, men også ude hos forbrugerne. Altså, det er jo ingen hemmelighed, at for os, der har brugen af Freskio givet os nogle muligheder for at nå nogle markeder, som vi ikke havde før, fordi det hjælper os til at bevare en længere holdbarhed. Partnerskab er en stor del af vores mejeri. Både vores kunder, vi har et mangeårigt samarbejde med Coop, som vi udvikler igennem, vi sælger til, som er trofaste kunder ved os. Og blandt andet også Christian Hansen, som vi har et langt samarbejde med. Og det er, vi kigger ikke så meget kunder og leverandører, vi siger partnerskab, og det er en del af vores Thise-kultur og gør på den måde. Det er rigtig vigtigt, at selvom vi er et stort mejeri i Thise, men vi er et mindre mejeri, så føler vi, at vi fylder noget ved Christian Hansen og får den opmærksomhed, som vi skal som kunde til vores udvikling og til de udfordringer og de forbedringer, vi måtte have her på mødet. I et udviklingsprojekt ved Thise, det starter typisk ind ved en kundeforspørgsel af en god idé på mejeriet. Og der er vi sikret opbakning fra Christian Hansen i den proces her til at stille både nødvendig viden, eventuelt nye kulturer, eller sågar også ved deres træningsmejeri, så vi kan køre nogle testproduktioner. Så vi kan godt have et ønske uden at have den færdige recept, og vi derved sammen kan være med til, om ikke andet, så få lavet en idékatalog til at få lavet det rigtige produkt i den sidste ende. Hvis ikke kvaliteten er i orden, så har man ikke nogen kunder. Så derfor så er kvalitet i en fødevarevirksomhed, fødevaresikkerhed, det er vores totale fundament for overhovedet at have en plads på den her jord.